Mit navn er Bo Jørgensen, og jeg vil lige give en kort introduktion til, hvordan du spiller Carcassonne. Først finder du startbrikken og lægger den på bordet. Hver spiller vælger en farve og får de arbejdere, der hører til. Alle spillere sætter en af deres arbejdere på point 0-feltet på scoretavlen. Hver runde trækker du så en brik, og du skal lægge brikken, så den matcher det puslespil, der allerede ligger i forvejen. Altså, vej skal passe til vej, græskanter skal passe til andre græskanter, og bymure skal passe til bymure. Efter du har lagt brikken ned, så må du sætte en af dine arbejdere til at arbejde på den brik. Det gør du helt enkelt ved at stille ham på den, men det har altså en betydning, hvor på brikken du stiller ham. Det betyder noget for, hvad han laver, og hvor mange point han kan tjene senere i spillet. Din arbejder er på brættet, indtil det, han står på, bliver bygget færdig. For eksempel, når vejen afsluttes. Når det sker, får du din arbejde tilbage og flytter din pointmarkør på scoretavlen. Spillet fortsætter, indtil der ikke er flere brikker i stakken, så enkelt er Carcassonne.